Ordspil med Hjalte og Daniel. Hej og velkommen til endnu et afsnit af Ordspil med Hjalte og Daniel. Daniel, jeg kan se, at du har taget nogle kasser med. Ja, jeg har lige fået dem, og jeg er simpelthen så glad for dem. Jeg fik dem af en dame, og jeg så, hun stod der med dem, og så blev jeg simpelthen nødt til at sige til hende, altså, nej, hvor har du bare nogle gode kasser. Åh, nej. Nej.